Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en video, hvor jeg skal vise sådan en maske. Og det er ikke sådan en, man smører ud den her gang. Det er sådan en, man bare tager ud af posen og lægger på. Så den skal jeg prøve i dag, men det jeg starter med, det er sådan en, man vasker med. Og den finder jeg lige her. Så ja. Jeg pauser lige, okay? Så den er her, og jeg slukker lige for den her blæser. Så den er her. Den åbner jeg lige, altså det er det der vasketablet. Så skal jeg bare have noget vand, så det finder jeg også lige. Så har jeg noget vand lige hernede, hvor I står ovenpå. Så er den lige her. Jeg skal lige få det der vand ud af den. Ej, nu kom det på mit bord. Det tager bare lige med trøjen. Der var kameraet lige. Okay, jeg pauser lige. Sådan der. Så. Og nu skal jeg bare lige have vasket mit ansigt, som jeg plejer, når jeg skal have sådan en der maske på. Det er 2 eller 1 uge siden, jeg fik den sidste på, så nu skal jeg bare vaske mit ansigt. Så ja, det gør jeg lige. Så, nu skal jeg egentlig bare... Nu skal jeg egentlig bare have sat mit hår om bag, og så have den der ting på. Så. Nu slår jeg lige baghånden her for at tage tingene så. Sådan der. Og den første ting, det er den her nye. Den er ny, den fik jeg i går. Så det er sådan en hårbørste. Så jeg sætter egentlig bare lige håret tilbage. Og så tager jeg den der på, som der holder håret tilbage, sådan, så man kan få masken på, uden at man får det der i håret. Sådan der. Så er jeg klar, så nu ender egentlig bare masken. Lidt underligt. Det ser lidt underligt ud, fordi det ligner, jeg er sådan skaldet. Nå. Masken, den er her. I kan se, det er sådan en, man lægger på. Så der. Jeg åbner lige. Den dufter. Okay, jeg siger lige, jeg har ikke prøvet dem, man lægger på. Jeg har kun prøvet sådan nogle, man putter på. Sådan. Den er måske lidt til voksne, men den passer mig da fint nok. Jeg skal bare ned der. Okay. Sådan der. Den ser faktisk ret pæn ud med det her. Nå. Så har jeg prøvet den. Altså den skal jo lige sidde på i 20 minutter eller et kvarter eller noget. Så nu skal den bare sidde på i noget tid, så jeg venter lige. Så. Skal jeg egentlig bare den i min seng. Så skal jeg lige sætte min pude her. Og så ligger jeg mig lige og ser noget på tv'et herovre. Så ja, det bliver hyggeligt. Ja, okay. Det var, jeg sov ikke. Ej, nu føles det som om, den falder af. Det gør den ikke. Det gør den ikke. Det føles som om. Ej, det er sådan... Jeg skal lige sidde lidt bedre fast hernede. Sådan der. Nå. Så jeg skal til at se noget her. Og så kommer jeg i gang med at filme igen. Så vi ses egentlig bare om nogle par minutter. Farvel. Så nu har jeg ligget og set noget i 10 eller 5 minutter. Så nu skal jeg have masken af. Og give det. Du er en lille smule, kan man sige. En lille smule. Fra 1 til 10, så giver jeg den her maske 8 ud af alle dem, jeg har prøvet. Fordi jeg har kun prøvet 3 andre. Så. 8.
8 ud af 10. Nej, 1 ud af 10. Fra 1 til 10, så 8. Ja. Jeg viser lige den her pakke, der det den er pakket ind i, fordi så kan I, så kan det være, at I får lyst til at købe den, så den ser sådan her ud. Så. Og der står, at man skal have den på i 5 minutter, og jeg havde den på i sådan 5 eller 10 minutter. Så jeg har den på i nok tid. Men tak fordi I så med i den her video. Husk at smide et like. Det vil jeg blive glad for. Så gør lige det. Så vi ses i næste video. Farvel.